Jeg er en lille smule nervøs i dag, fordi jeg har fået en ny, eller en gammel, eller en istandsat telefon. Jeg har fået en Swabi, en iPhone 12 Pro, og det gør mig en lille smule, hvis jeg skulle åbne den, fordi iPhone står for mig som de her eksklusive telefoner, hvor hele oplevelsen starter ved udpakningen. Så jeg er lidt spændt på at se, hvad jeg får, når jeg får en Swabi. Lad os lige prøve at pakke nogle gange. Her er din nye telefon. Og væk er iPhone-logoet. Her står der Swabi. Buy smart, not new. Sustainably yours. Der er jo meget, der siger iPhone indtil videre. Men den er forseglet. Og hvis man i øvrigt ser, hvad Swabi de skriver, jamen, så renoverer de telefonen og renser den og sådan nogle ting. Så lad os lige prøve at åbne her. Der er... Jeg behøver ikke engang skære. Jo, det gør jeg. Og ja. Og i virkeligheden indtil videre, det var en meget behagelig oplevelse at pakke den ud. Så hvad får jeg? Jeg får en iPhone 12 Pro. Det ligner indmaden fra en iPhone, det her. Og jeg får et lightning-kabel med den her lille dims. Det synes jeg faktisk er meget smart. De har sagt den her lille dims her, som man kan åbne til SIM-kortet. Og så er der et kort, hvor der står, hvis der er noget, vi kan hjælpe med, så tyv endelig med at kontakte os. Det gør jo pænt af dem. Og tak fordi du... Og så står der en hel masse af dem. Tak fordi du hjælper miljøet og en kode, så jeg får lidt ekstra rabat næste gang, jeg køber noget hos dem. Og kundeservice-nummer. Godt. Lad os lige kigge på telefonen først og se, hvad jeg har fået. Jeg prøver lige at hente noget på pusseskærmen. Tilbage igen. Med noget. En af de ting, jeg ofte oplever ved telefonen, det er, at skærmen bliver retridset. Og det kan man jo ikke sige så meget til en brugt telefon. Og den her kommer der også med sine ridser i skærmen. Den skærmen er nu rimelig pæn. Men hvis jeg kigger her, er der et større område, hvor skærmen er ridset i. Jeg ved ikke, om det vil irritere mig i længden. Bagsiden. Bagsiden ser pæn og nydelig ud. Der er nogle små hakker i telefonen. Men kanten ser... Altså, alt i alt. Hvis jeg kigger på telefonen her, så har vi en telefon, der koster... hos Swabi omkring sted mellem 4.500 og 5.000 kroner, tror jeg, den kostede. Lidt ris i skærmen, som jeg nok godt kunne lære at leve med. Og en lille bitte rise på bagsiden. Det synes jeg faktisk ikke er slemt. Spørgsmålet er, om der er strøm på den. Der var strøm på. Telefonen, den tænder. Så bliver jeg færdig med at installere min nye eller min
gamle mini-standsatte telefon fra Swabi. I starten der kaldte den her for en iPhone 12 Pro. Det er en fejl. Det er en iPhone 12. Og prisen var jeg også lidt sådan usikker på, men nu har jeg tjekket nok. 4.895 kroner plus 95 kroner for at få den sendt. 75 kroner for at få den sendt. Det giver dig stadigvæk en telefon, der omkring 1.400 kroner billigere, end hvis du gik ud og købte den som helt ny i en butik. Vil jeg gøre det? Ja, det virker, men det virker først, da jeg fandt ud af, at Swabi faktisk giver 2 års garanti på telefonen. Jeg var også sådan lidt, så får jeg en ny telefon, 3 måneders garanti, og så er det slut. Men nej, 2 års garanti, det synes jeg er super fedt. Samtidig har du 14 dages fuld returret på telefonen, og det synes jeg også er super godt. Du skal være opmærksom på, når du køber en telefon fra Swabi, så er der forskellige grader af tilstand, den kan komme i. Den her stod som en særdeles god tilstand, hvilket jeg vil give mig om ret i. Der var kun en lille bitte rist på forsiden af glasset, og den her lille rist heroppe, og den sorte rist, der er i forsiden af glasset, den ses faktisk kun, når telefonens skærm er helt sort. Så for mig er det her næsten en perfekt renovering af en telefon. Men hvis du kører telefonen meget billigt, så kan du selvfølgelig også være ude for, at der er større riser i glaset, og det skal du være klar til at tage, hvis du køber en refurbished, en istandsat telefon fra sådan som Swabi. Men jeg kan godt lide konceptet, jeg synes, det er super fedt, og Swabi gør det faktisk rigtig godt. Jeg kunne personligt godt have tænkt mig, at telefonen den havde haft en eller anden form for belægning, en film på, sådan så den ikke var så fedtet, da jeg fik den, fordi jeg måtte faktisk pushe den for at få skærmen helt klar, og den var også ret fedt på bagsiden, men det er jo så desværre noget, at iPhone bliver meget nemt med de her telefoner ret fedtet. Og man kan jo godt se, at hvis man gerne vil beskytte miljøet, så er det måske ikke der, man skal sætte en plastikfilm efter den, så det er nok bare mig, der må lære at leve med, at jeg skal putte min telefon en gang imellem. Hele oplevelsen har været rigtig fed. Selvom det selvfølgelig ikke er et iPhone-case, jeg får her, men en Swabi-case, så er der en vis eksklusivitet over det alligevel. Det føles godt. Der er en rigtig, rigtig lækker følelse over udpakningsdelen af Swabien her. Og jeg kan godt lide, at man har gjort det så lidt som muligt. Der følger ikke noget andet ned end det lightning-kabel og den her dims, jeg skal bruge til at stikke holderen ud til SIM-kortet. Så vil jeg købe en Swabi-telefon, hvis jeg skulle have en telefon i dag? Det kunne jeg faktisk godt finde på. Med en garanti på 24 måneder, der er der næsten ikke noget at sige nej til her. Men mindre jeg absolut vil have the latest and the greatest. Men hvis du kan nøjes med sidste års eller forrige års modeller, så kan du finde forrygende gode telefoner på Swabi. Du skal være klar på, at du kan risikere at få nogen med store riser i glasset, alt efter hvor nære du nu måtte være. Men som koncept, der synes jeg, at Swabi gør det virkelig godt, og de får thumbs up herfra. Godt gået, Swabi.